Hello, this is PinayDK. Class 1. Nandito kami ngayon sa Copenhagen. Kasi pupunta kami dito sa Korean restaurant. Ayan. Ayun siya oh, yung Korean. Skal man betale parkering? Ikke i de hvide kasser. Ja, okay. Så skal man ikke. Ja. Ja. Efter det, så har I alt barbecue. Det er det, I selv til steg. Og så har vi main og side dishes, som kommer klar, som de er. Så det, I gør, det er, I trykker bare på, hvad I vil have. Så kommer der en liste her, og så trykker I på order efter det. Ja. Så vi ja, I starter med at bestille en af de her to. Det her er som med drikkevarer, hvor alt drikkevarer er inkluderet i den pris. Og det her er den helt almindelige, hvor drikkevarer ikke er inkluderet, men det er kun maden, der er inkluderet. Nej, så det her. Lige ligesom, ja. Så det er ikke inkluderet, men drikke. Der her er mad og drikkevarer. Her er det kun mad i den pris. Ja. Og så hvis I trykker her, så er der forskellige priser, forhold hvor gammel man er, ikke? Ja, så I trykker bare på, hvad I vil have, og hvor mange af dem, hvor mange der skal have hvilken en. Og så trykker I bare på order, og så efter det, så kan I bestille drikkevarerne og drikkevarerne og alt det mad, I vil have. Ang in order ko. Ah, baka